Ja, hej. Vi lavede jo i går en lille Photoshop-opgave, hvor vi skulle blande to dyr til sådan et hybriddyr. Det var jo lidt i slutningen af timen, så derfor har jeg besluttet lige at lave en lille gentagelse af den demonstration, jeg lavede, hvor vi kan prøve at gå igennem de centrale funktioner, som jeg synes, der er vigtige, I skal lære her. Og det er sådan noget med at lave selections, det er noget med at forstå nogle lag, og så er det sådan noget med at kunne arbejde med det her, der hedder en layer mask. I kan se, at jeg har allerede Photoshop åben, og jeg har jo selvfølgelig, kan I se hernede, det er jo det her med at blande en lille fugl med en giraf. Nu tager jeg den lige fra bunden af her. Hvis jeg trykker på åben-knappen her, så kan jeg gå ind i min mappe med de her billeder i. Den mappe, den ligger tilgængelig til jer som en zip-fil på Canvas. Og husk lige at unzip den, før I kan gå ind og tilgå dem. Se, jeg tager det billede, der er af fuglen, og så åbner jeg det. I Photoshop selvfølgelig. Nu kan vi se, her er min fugl, og den er, kan se, her for neden, der står der ligesom 66%. Hvis jeg nu siger command minus eller minus, så zoomer jeg lidt ud, så kan jeg bedre se den. Det er en personlig præference, jeg har. Noget andet er, hvis jeres arbejdsområde her ser lidt anderledes ud, så kan man, og det er altså lidt udenfor her, men hvis I går op i den, der hedder vindue eller window, så kan man altså gå ned og sige workspace, og jeg tænker, i virkeligheden er det den her essentials, vi gerne vil have. Og så kan vi sige reset essentials for ligesom at få den sat, så skulle jeres brugerflade se nogenlunde ud ligesom min. Det, der skete, da jeg åbnede fuglebilledet her, det var, at jeg fik jo selvfølgelig fuglebilledet ind, men jeg fik også et baggrundslag med fuglen på. Nu vil jeg jo gerne tilføje billedet af giraffen. Så nu går jeg op i File, og så siger jeg, ja, man kan jo sige Open, men nu vil jeg gerne have girafbilledet med ind i det her billede med den lille fugl. Og der er ligesom to versioner, Place Embedded og Place Linked. Det har noget at gøre med, hvordan og hvorledes filen bliver sat ind i. Men lige her i første omgang, så tager jeg simpelthen bare Place Linked. Og så finder jeg min girafbillede, og det hedder Animal Big Clouds. Og så trykker jeg på den, og så kan I se, lidt som jeg viste jer i går, så er giraffen med inde i billedet med den lille fugl. Den har den her firkantede kasse rundt omkring, den bounding box, så jeg kan tage i hjørnerne her, jeg kan skalere den op og ned. Jeg kan selvfølgelig også trykke på den og flytte den rundt. Og I kan se, hvis jeg holder det hen over hjørnerne, så kan jeg faktisk dreje lidt. Og nu ved jeg jo allerede, at jeg gerne vil have hovedet lidt ned i den her retning, så jeg tror faktisk, at jeg vælger at dreje det allerede. Men så lang tid den her kasse med krydset over er synlig, så er I ligesom i redigeringsmode for det. Så for at komme ud af det, så kan jeg enten trykke på det lille V-tegn heroppe, eller også bare trykke Enter. Sådan. Så nu har jeg et billede af min giraf. Kan I se, så har jeg to lag herover i det her område. Og hvis jeg trykker på det lille øje her, så kan jeg få giraffen til at gå væk, eller jeg kan trykke tilbage igen, og så er giraffen der. Ja, målet med denne her opgave var at sætte giraffens hoved over på fuglen. Så nu vil jeg have lavet en selection, hvor jeg så kun vælger selve giraffdelen her. Sådan. Så derfor går jeg op til den, der hedder Quick Select Tool. Og trykker på den. Og der kan jeg faktisk gøre forskellige ting. Jeg kan ligesom male min selection på her, og det tror jeg faktisk er det, jeg vil. Jeg har ligesom mulighed for, om den pensel, jeg maler med, kan være større eller mindre. Så alt efter, hvor småt der I kan se, ligesom inde i brugerfladen her, der er ligesom en cirkel, der siger lidt om, hvor stor den er. I det her tilfælde er 40 pixler er rigtig fint. Og så er det jo, jeg trykker ind her, og så holder jeg musen ned, mens jeg ligesom maler hen over det, jeg gerne vil have valgt. Og det er selvfølgelig min giraf, jeg vil have valgt. Sådan, og jeg kan lige se her. Bum, bum, bum. Og sådan her. Godt. Se, nu har jeg sådan fået valgt giraffens hoved her. Måden, jeg kan få det sådan fritlagt på, der er sådan flere forskellige metoder. Men en metode kunne være, at jeg simpelthen med den her selection aktiv,
går ned og trykker hernede i det nederste hjørne på det, der hedder en layer mask. En layer mask, og nu gør jeg det bare, fordi I kan se, jeg har min selection kørende her med de små bevægelige streger, og så trykker jeg på den, og så sker der det, at alt det, der ikke er selected, det ligesom forsvinder. Det er der nu egentlig stadigvæk, fordi hvis jeg nu ligesom kigger hernede, så vil I kunne se, at der er ligesom lagt den her maske henover. Og forestil jer, at det er ligesom et ekstra lag, der ligger hen over girafbilledet. Og så der, hvor masken den ligesom er hvid, der kan man se giraffen, og der, hvor masken er sort, der kan man ikke se den. Og så kan man faktisk have forskellige variationer af grå til at have det sådan lidt halvgennemsigtigt. Og det vil jeg faktisk arbejde lidt med nu. Jeg kan starte med at lige tage mit, kan I se herovre, der er der et bevægelsesværktøj. Hvis jeg tager det, og ligesom, så kan jeg trække det op, således at det ligesom bliver placeret der, hvor jeg synes, det kommer til at passe sådan nogenlunde med fuglen sådan her. Se det lidt. Sådan. Så lige nu så ser det jo lidt mystisk ud med den her hals, der ligesom går ned og bare dækker over fuglen. Så nu vil jeg gerne arbejde med at ligesom få en lidt mere blød overgang mellem fugl og girafhals. Og der er den her maske rigtig, rigtig god. Fordi I kan se herover i mit lag, når vi er herover, at det ligesom består af to elementer. Altså der er mit grundbillede, og så er der den her maske. Og hvis jeg nu klikker på masken, så I kan se, så der er en lille hvid firkant rundt om masken. Så kan jeg gøre det, hvis jeg tager penslen. Kan jeg vælge enten en sort eller en hvid farve for at arbejde med min maske. Og nu kan jeg vise jer, lige nu har jeg en sort farve, det vil sige, hvis jeg maler med den sorte farve inde i ligesom maskeområdet her, så sker der det, jeg kan se, at der er noget af girafhalsen, der forsvinder. Alternativt, så kan jeg lige trykke på de små pile hernede, således at det bliver den hvide farve, fordi så kan jeg gøre det sådan, at jeg faktisk kan få malet det andet billede ind igen. Og det ser selvfølgelig ikke så godt ud, fordi nu fik jeg noget af himlen med osv. Men det man kan gøre, det er, så kan man jo skifte frem og tilbage mellem sort og hvid, fordi så kan man sidde og justere. Ja. Nu kan I se min pensel, den her røde runde cirkel, den siger lidt om, hvor stor min pensel er. Hvis jeg går herop, så kan I se, der står 300, jeg kan lige klikke på den. Og så kan I se, okay, den skal være stor eller lille, kan jeg skrue den lidt ned. Fordi hvis jeg nu gerne vil være lidt mere omhyggelig her, så kan jeg så også gøre det. Denne her pensel har jeg nu sat op. Kan I se, der er størrelsen, jeg kan skrue op og ned på, men så er der også noget med hardness. Jeg kan lave den sådan helt hård. Og I kan næsten se, hvis jeg har den sådan, bum, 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 så er der ikke nogen bløde overgang. Men hvis jeg i stedet for tager den hardness ned på 0, så bliver den simpelthen super blød i kanterne. Nu sætter jeg den lidt op i størrelsen igen her, fordi så giver det den her store bløde fil. Jeg tror, hvad var det? Omkring 300? Ja. Så hvis jeg vil lave sådan en fin blød overgang, så kan jeg gøre det med denne her pensel. Det gode ved det her, det er, som sagt, at jeg kan, hvis jeg fortryder noget, så kan jeg bare male med hvid, og så kommer giraffen tilbage. Og på den måde kan jeg sådan dynamisk arbejde med, hvordan de her to bliver blandet sammen. Godt, så nu har jeg ligesom fået fritlagt hovedet med en blød overgang her i halsen. Det jeg tænker, det er, at måske at jeg har fået lavet hovedet en lille smule for lille. Så jeg har heroppe i Edit eller Redigere menuen, der kan jeg altså gå ind og lave det, der hedder en Free Transform. Og I kan se her i min brugerflade, der siger den Command, altså det her sjove tegn, plus T. Altså det er jo genvejen til at kunne få det her værktøj frem. Jeg er sikker på PC'en, så står der Control T. Så jeg kan trykke på den, eller Command eller Control T. Og så har jeg altså den her kasse op igen. Og så kan jeg altså sige, okay, skal den være større? Og kunne det virkelig være, den skulle være lidt mindre? Sådan der. Og så prøver jeg simpelthen at skalere den, således at den passer nogenlunde med denne her fugl. Således at det ser ud som om, at de er født sammen. Prøv lige at sætte den lidt større. Jeg tror, det er sådan her, jeg vil have den. Og der. Hvis jeg nu gør det lidt mere detaljeret, så kan jeg simpelthen tage mine piletaster, mens denne her kasse, bounding box, er aktiv, og så kan jeg flytte lidt rundt på dem. Men igen, når jeg er klar, så kan jeg trykke på V-tegnet heroppe, eller bare trykke Enter. Godt. Så nu har jeg faktisk fået lavet en lille sammenblanding af min giraf og min fugl, og kan nu gøre det, jeg kan gå op og sige File, og så Save,
Og nu siger jeg bare save. Det kan også være, at man skal vælge save as. Fordi hvis man nu siger save, så kan jeg, kan I se her, så kan jeg give den et eller andet navn. Jeg siger den giraffugl. Og så kan den gemme den som enten en PSD-fil, altså en Photoshop-fil, eller hvis jeg går lidt ned her, en JPEG-fil. Og det er lidt afhængigt af, hvis jeg nu skal arbejde videre på den. Jeg kan faktisk godt lide at først gemme den som Photoshop. Og så siger jeg, kan se hernede, så er der en save-knap. Og så er den gemt som Photoshop. Og det vil sige, så har jeg altså de her lag aktive endnu. Men hvis jeg nu skal lægge det på Facebook, eller aflevere den inde i Canvas, så kan jeg altså også gå hen og sige Save As. Og så i stedet for Photoshop, så vælger jeg altså JPG. JPG er jo et fedt filformat, fordi det gør billedstørrelsen mindre, så filstørrelsen mindre. Den er rigtig god til at uploade på forskellige medier online. Og så kan jeg vælge lidt størrelse. Jeg tager den bare her maksimum. Det er rigtig fint. Den har siger, okay, 838 kilobyte. Det er super fint. Godt. Ja, jamen så har jeg fået lavet en Photoshop-version af mit billede, og en JPEG-version af mit billede. Og den her JPEG-version, det er jo den, jeg gerne vil have, I afleverer til dagens opgave inde i Canvas.